Jamen, tusind tak, fordi at, jeg er blevet inviteret her i dag. Det er jeg utrolig glad for. Jeg er som sagt teaterchef på Hammerscenen og på Kronborg Slot. Det er også der står bag de her Shakespeare-forestillinger om sommeren blandt andet. Men for tre år siden, der valgte man så at gøre teateret på Kronborg til det, der hedder et egnsteater. Ja, så vi gør det uden. Så jeg vil rigtig gerne fortælle jer om det arbejde, som jeg står med her til daglig som direktør på Hammerscenen. Og der er et ord, som jeg siger rigtig meget, det kan Malene Carmel bekræfte, og det er ordet identitet. Det er et ord, jeg er blevet meget optaget af, og det skal jeg fortælle jer hvorfor. Det er sådan, at for tre år siden, der besluttede man at lave et nyt teater op på Kronborg, Hammerscenen. Og jeg blev sat i spidsen for at skabe den her nye virksomhed, en kunstnerisk virksomhed. Og noget af det, jeg har tænkt rigtig meget over, det er selvfølgelig, hvorfor skal man have endnu et teater i Danmark? Der er jo masser af fantastiske teater rundt omkring i Danmark, som gør det rigtig godt. Hvorfor skal vi have endnu et teater, og hvorfor skal det ligge på Kronborg? Så det er jo det her med relevans. Hvorfor skal der overhovedet være der? Og ham der kender vi jo alle sammen godt. Han er jo en dejlig kendt dansk person. Faktisk fisket op af Shakespeare fra Saxos Danmarks Krønike fra 1200-tallet. En gammel dansk myte, som Shakespeare blev meget forelsket i, og det skal jeg også komme ind på lige med hvorfor. Men det her med identitet, det er jo rigtig spændende. Hvem er jeg? Hvor kommer jeg fra? Og hvor er det egentlig lige, jeg skal hen? Det er jo spørgsmål, vi alle sammen stiller os over tid, og det er jo meget relevant at tænke over, og ikke mindst interessant at finde ud af, hvad meningen så vil svare. Da vi nu skulle lave det her nye teater, og det hed Hammerscenen, det er ikke noget, jeg selv har fundet på, det var nogle op i Helsingør, der havde fundet på, og det kan man jo godt forstå. Så jeg tænkte jo rigtig meget over, hvad er det med ham her, Fætter Hamlet? Altså, hvorfor er det, vi skal blive ved med at træske rundt i Hamlet? Hvorfor er han så interessant? Og det er han, fordi at, han er faktisk en meget, meget særlig figur. Shakespeare var jo selv det, der hedder en overgangsfigur. Han skrev stykker i slutningen af middelalderen, og havde stor succes med sit Globe Teater, som ligger i London lige ved Thames. Nogle af jer har måske besøgt det. Et meget, meget fantastisk teater. På det her tidspunkt i slutningen af middelalderen, der skrev han rigtig mange krigsdramaer, det vil sige en frygtelig masse stykker, om nogle meget magtliderlige folk, som skulle have så meget magt til sig som overhovedet muligt, og så skulle der dø en masse mennesker. Så det var ligesom den gamle verdensorden. Det, der sker op igennem middelalderen, det er faktisk, at individet begynder at banke på. Folk begynder at kigge på den, jamen vi er jo ikke ens, jeg er jo på en måde anderledes end dig. Og man begynder simpelthen at italesætte for at bruge dejligt dansk ord, det her med, at der faktisk er forskel på, hvem vi er. Og en af dem, som tager det her meget til sig, det er Martin Luther, som faktisk beslutter sig for, at hvis man overhovedet skal til at tale om det frie individ, hvem er jeg, hvor kommer jeg fra, og der er faktisk forskel på dig og mig, så bliver man simpelthen nødt til at lave et opgør med den katolske kirke, som har bildt os alle sammen ind, at vi bare skal betale en masse kirkeskat, og så skal vi i øvrigt bare opføre os ordentligt, for ellers så kommer vi i skadesiden, og det er jo ikke så godt. Så han finder ud af, at hvis jeg overhovedet skal snakke om det her med individualitet, må vi lave et kæmpe opgør med den katolske kirke, så vi kan befri individet fra det her statskup, kan man jo nærmest sige, på det enkelte menneske. Så han reformerer som bekendt den katolske kirke, og det gør han i 1517. Og det er selvfølgelig den religiøse del, jeg snakker om lige nu, men der er også den værtslige del. Og det er den værtslige del, som Shakespeare sidder over i London og bliver meget optaget af. Han synes faktisk, det er utroligt spændende, det her med, at man begynder at snakke om det enkelte individ, det her med, der er forskel på dig og mig. Og han har jo skrevet de her krigsdramaer, som jeg lige sagde før, så han finder ud af, at han skal være en fremadstormende, moderne dramatiker, der skal have fingeren på pulsen og skrive sig ind i verdenshistorien. Så han skulle måske lige begynde at skrive nogle andre historier, fordi historier er jo identitetsskabende, specielt dem, der er de gode jo, som kommer os ved. Og han kunne fornemme, at der skete rigtig meget rundt omkring i Europa. Man begyndte at lave universiteter, og blandt andet universitetet i Wittenberg, hvor vores ven Martin Luther reformerede den katolske kirke, slår sig op på at være det førende sted i 1500-tallet. De får lavet et fantastisk universitet, hvor unge mænd mest dannelsesrejsende tog til for at høre med alle de her nye tanker, som man gjorde sig her i Wittenberg. Og det er Shakespeare over i London meget optaget af, og han finder jo ud af, at han skal have skrevet det her nye stykke, fordi de der krigsdramaer, det der med at slå en anden ihjel hele tiden, det er måske ikke så smart længere. Det virker som om, der er noget nyt på vej, og i hvert fald hvis man skal tale om det frie individ, så nytter det jo ikke noget, man går og slår en anden ihjel hele tiden, fordi så kommer der bare at slå en ihjel fra den anden familie, det her berømte blodhævnsprincip. Så det er jo det, man skal have gjort at opgøre med. Så Shakespeare han finder ud af, at han skal lave en historie, som beskriver den her nye overgang. Og så er vi så heldige jo, at han har den her meget, meget tykke, kedelige bog på sit bibliotek, Saxos Danmarks Krønike. Og der slår han så op på side 17 og læser med stor fod den her fantastiske historie om den her prins, der hedder prins Hamlet, eller Amlet i virkeligheden, som får til opgave at dræbe sin onkel, fordi onklen har dræbt hans far.
Og så siger Shakespeare, bingo, det er jo nøjagtigt, det handler om. Det er jo den gamle verdensorden, det her med øje for øje, tand for tand. Det er jo det, vi skal gøre et opgør med, og det er også det, Martin Luther var i gang med på sin måde. Men det er jo sådan set det, der er det nye. Så han finder ud af, den historie, den tager jeg, og så gør vi den bare lidt mere sexet, fordi vi kan ikke hedde Amlet. Der er ikke nogen engel, der kan sige Amlet. Så han bliver til Hamlet, det er lidt mere sexet, det ligger lidt bedre i munden, og så har han nu sin figur. Så Shakespeare vælger at sige, jamen det her stykke, det skal selvfølgelig starte med, at vores nye ven, Hamlet, han skal selvfølgelig sendes på dannelsesrejse til Wittenberg, for det var Europas brændpunkt på det her tidspunkt. Det var der, alle de nye kritiske tanker, de var i spil, og det var her individet, det moderne menneske, tanken omkring det moderne menneske, var ved at blive født. Så Shakespeare sender så vores lille ven Hamlet fra Danmark ned til Wittenberg, og Hamlet, jeg kan love jer, han bliver fyr og flamme. Han kommer ned til det her fantastiske Wittenberg, hvor der var totalt gang på butikken, og man får at vide, ved du hvad, det kan godt være, at du er kongesøn, og du en dag skal overtage riget, men hvis du ikke har lyst, så gør du bare noget andet, fordi du har retten til at spille hovedrollen i dit eget liv, med respekt for fællesskabet, og der er overhovedet ikke nogen, der skal pådutte dig noget som helst. Så Hamlet bliver jo simpelthen så lykkelig, det er jo perfekt, fordi hvis der er noget, han ikke gad, så er det tilbage til Kronborg, det der provinshul oppe i Nordskandinavien, og sidde deroppe og være konge, og sidde og skyde kanoner over Øresund. Det var da jo det kedeligste. Så hvis man nu kunne slippe, så var det jo fantastisk at kalde sig moderne mennesker. Men der skal jo gang i den her historie, så det er jo ikke nok, at vi har sendt Hamlet ned til Wittenberg, hvor han render over og hygger sig, sammen med Horatio og Gyldenstjerne og Rosenkrantz og alle de andre adlige mennesker, han møder dernede, som også er på dansesrejsen. Så der er en lille brevdue, der lander på Hamlets skulder, og den her lille brevdue siger, Hamlet, kom hjem til Kronborg, din far er død. Åh nej, tænker Hamlet, så skal vi tilbage til Kronborg igen, hvor er det kedeligt. Men, vi tager afsted, så han pakker sin lille vadsæk og tager tilbage til Kronborg, og der er lige så kedeligt, som da han tog derfra. Og ikke nok med det, så har hans mor, hun har sørget også skiftet sig med hans onkel. Hold da op, så de der har haft travlt. Men han får så begravet den her far, og det er han jo selvfølgelig rigtig ked af, fordi det er jo altid trist at miste sin far. Og på vej ud af slotsporten, fordi nu skal han jo bare tilbage til Wittenberg, fordi der er ikke nogen, der gider sidde oppe på Kronborg. Så han skal bare afsted igen ned og fyre den af ned i Wittenberg. Men, så spænder Shakespeare ben igen, fordi så kommer det her berømte farspørgelse. I am your father's spirit. Åh nej, tænker Hamlet, hvad nu det? Ja, lille Hamlet, nu er det sådan, at du er jo min søn, og tillykke med det. Men sagen er jo også det, at vi har jo sådan set blodhævnsprincip her i Danmark, og det har vi jo faktisk haft lige siden vikingerne. Og nu er det sådan, at jeg er ikke død i en naturlig død. Nå, siger Hamlet. Nå, hvad skal det sige? Ja, men det skal sige, at din onkel, han var jo simpelthen så magtliderlig, så han dræbte mig for at få Danmarks krone. Og nu har vi jo et lille problem her, fordi du er jo søn af blodhævnsprincippet, den gamle verdensorden. Så nu skal du lige fikse det her. Åh, nej, tænker Hamlet. Det vil sige, at jeg skal dræbe min onkel. Ja, det skal du. Og så er det egentlig her, jeg plejer at stoppe filmen, når jeg fortæller den her historie, fordi det, der egentlig er særligt interessant her, både som dansker og omkring identitetshistorie, og hvem er vi, og hvor kommer vi fra, det er lige præcis det her. For lille Hamlet bliver jo simpelthen med en ordentlig lås og røven sparket direkte ind i refleksionsrummet. Hvem er jeg? Hvor kommer jeg fra? Og hvor skal jeg hen? Fordi det er jo fint nok det her med, at han lige har fået at vide nede i Wittenberg, at du har retten til at spille hovedrolle i din eget liv. Det er jo fantastisk, og nye tanker. Og så står det her farspøvelse, og han står her midt i Danmark og på Kronborg ved dødme, og får at vide, at hans far er blevet dræbt. Og nu skal han på en måde forsvare familien, så ja, det har man jo altid gjort. Og det giver jo også altså en rimelig god mening. Men på den anden side, hvis han dræber den her far, så er der jo stor sandsynlighed for, at der kommer nogen og dræber ham. Og hvor så var så lige det frie individ? Det er lige præcis derfor, at Hamlet bliver sparket ind i refleksionsrummet. Og Hamlet bliver simpelthen stamfar til det, vi kalder det moderne menneske. Det vil sige, alle os, der er her i dag, som reflekterer over, hvem vi er, hvor vi kommer fra, og hvor vi egentlig gerne vil hen. Det refleksionsrum er Hamlet, hvad skal man sige, stamfar til. Det er ham, der opfinder det rum. Og jeg synes jo, det er fantastisk, når vi snakker identitet. Så kan man sige, at det her det er jo en fuldstændig vidunderlig Danmarks fortælling om en gammel dansk myte om Hamlet, som bliver for eviggjort af Shakespeare, som er Englands nationaldigter, og til dato det mest spillede stykke. Det er sådan, at når man gør regnebrættet op rundt omkring i verden, så er Hamlet stadigvæk det mest spillede stykke. Og det er jo netop fordi, det er historien om den her unge mand, som kæmper for retten til at blive sig selv. Som vi jo alle sammen gør, når vi kalder os for moderne mennesker. Fordi der er jo ikke nogen herinde i det her rum, går ud fra, som ikke overvejer, om de er i det rigtige sammenhæng. Har jeg et rigtigt job? Har jeg en rigtig mand? Har jeg en rigtig kone? Bor jeg på et rigtigt hus? Og så videre og så videre. Vi reflekterer fra vi står op til vi går i seng. Og det er sådan set Hamlets skyld. Det skal vi lige tænke over. Og jeg synes jo, det er fantastisk, når jeg har fået til opgave at stå i spidsen for Hamlet-scenen på Kronborg Slot, som jo er et fantastisk sted. Det er et renaissanceslot, som blev færdiggjort af Christian den 4. og bygget af hans far Frederik den 2. Så det fremstår i dag som et meget, meget flot renaissanceslot.
Og i og med, at det jo er Hamlets slot, så er det jo der, jeg så med. Fordi det er jo lige præcis det, vi skal fortælle hele verden, at hvis man vil tale om identitet, så skal man ringe til Danmark, fordi det er faktisk noget, vi ved noget om. Så jeg synes jo, det er rigtig, rigtig spændende at bygge den her kunstneriske virksomhed, som der hedder Hammerscenen. Og den her kunstneriske virksomhed har en opgave. Det er simpelthen at inspirere alle mennesker i hele verden til at finde ud af, hvem de selv er. Fordi jeg tror på, at jo bedre vi alle sammen er til at sætte ord på, hvem vi selv er, jo større sandsynlighed er det også, hvor vi tiltrækker de rigtige legekammerater her i livet. Og hvis man tiltrækker de rigtige legekammerater i livet, så kommer man også derhen, hvor man gerne vil. Og så bliver man faktisk et rigtig fornuftigt menneske, som kan brede rigtig meget lykke og glæde til sine omgivelser og blive en verdensborger. Så jeg synes, de her ringe vandet tankegang er rigtig, rigtig gode. Så derfor kan man sige, at Hammerscenen i Danmark er et teater, som sætter fokus på eksistens, identitet og mening. Det står også heroppe på PowerPoint, det gjorde det i hvert fald, da den var der. Men det er ligesom vores grundsætning. Så vi vil gerne inspirere publikum, både i Danmark, men også resten af verden, til at tænke over, hvem vi selv er. Og sætte fokus på, at det er utroligt vigtigt, at vi har et sprogbrug omkring det at have en eksistens. Hvem er vi? Og hvor kommer vi fra? Hvor vil vi gerne hen? Fordi hvis vi ikke kan sætte ord på, hvor vi gerne vil hen, og hvor vi kommer fra osv., sætte ord på vores drømme, og vores visioner, vores fantasier osv., jamen så kommer det ikke til at ske. Så jeg har valgt at sige, at Hammerscenen på Kronborg Slot, det er Danmarks eksistensteater. Og vi har to målgrupper, som jeg er meget optaget af. Fordi der er to målgrupper, som er særligt interessante, når man snakker identitet. Hammer, som jeg sagde indledningsvis, han er en overgangsperson fra middelalderen til renaissance. Han formulerer tanken omkring det moderne menneske. Men når man kigger sådan på et liv, så er der to perioder, hvor vi er særligt sårbare og usikre på, hvem vi selv er. Og den første periode, jeg hvad vi kan få øje på, det er, når man er ung teenager, når man går fra at skal finde ud af, hvem er jeg egentlig? Er jeg ligesom min far og mor, eller er jeg noget andet? Og det er man jo gudskelov også. Og det er jo det her, man skal finde ud af. Men unge mennesker i dag, de er meget rundforvirrede, fordi de er meget overladt til sig selv, fordi de vokser op i nogle meget fortravlede karrierefamilier, fordi far og mor jo selvfølgelig skal gå bare arbejde og tjene nogle penge osv. Og det er jo også fint nok, men unge bliver derfor meget sådan overladt til sig selv og overladt til skærmen. Der er rigtig mange ting, de selv skal håndtere. Og det her med eksistens, som man kan sige historisk, kirken klarer med konfirmation osv., det er jo blevet til non-firmation. Så man kan sige, at kirken spiller heller ikke den store rolle for unge mennesker i dag. Men der synes jeg også, at scenekunsten er genial, fordi vi er jo historiefortællere. Så vi skal jo nå ud til de unge og fortælle de her kulturarvshistorier, kan man næsten sige videre, og give de unge spor omkring identitet. Så derfor har vi opfundet på Hammerscenen et samtalekoncept, som vi kalder for Prins H's Univers, altså Prins Hammer. Prins H's Univers er en ungdomsforestilling for de 13-19-årige, som turnerer på skoler og gymnasier og biblioteker og foreninger og klubber. Alle de steder, hvor man kunne have interesse i at inspirere unge mennesker til at have et sprogbrug omkring, hvem de selv er. Prins H bliver spillet af en fabelagtig dygtig skuespiller, som tager rundt og spiller, at han er en DJ. Så I skal forestille jer, at han kommer ind ad døren, stiller sit DJ-gear op med kæmpe højttalere og DJ-stanger hele, og fyrer den af. Så de unge mennesker, de kommer bare ind og tænker, gud, jeg er på diskotek. Gud, hold da op, hvad er det, vi taler at gøre? Ja, lige præcis. Så begynder han så at fortælle historier fra sit eget liv. Han fortæller for, den, for eksempel en historie om den første forskning, vi lavede for 2 år siden, om sin mor, der har kigget sig med en ny mand. Og pludselig står han der som ung mand, og er i sådan en mærkelig fusion mellem to virksomheder. Fordi der er mor og far, som var den gamle virksomhed, og så er der så far, er papfar med den nye familie. Og pludselig står man der og skal navigere mellem de her to virkelighedsbilleder. Og det kan være rigtig, rigtig svært. Og prins H, han er rigtig træt af den her nye far, fordi han synes dybest set bare, at han er en kæmpe idiot. Og hvad fanden laver han i hans liv? Så de her små samtaler, som forestillingen handler om, det er, at han sætter fokus på de her ting. Og så tager han mikrofonen, og så er der webcam i skærmen, som er på scenen. Og det vil sige, at han kan tage mikrofonen, og så går han ud og spørger de unge, Dag, hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Martin. Hvor gammel er du, Martin? Jamen, jeg er fint. Dag, jeg hedder prins H. Nu er det sådan, at min mor giver sig med en kæmpe navn af min far. Altså. Hvad synes du? Altså, skal jeg sige det til hende, at jeg synes, han er en kæmpe idiot, eller skal jeg gå lidt på lister? Så hvad skal jeg gøre? Er det noget, du selv kan have noget til? Jamen, ja, siger de så 9 ud af 10 gange. Og hvis de så siger nej, det ved jeg ikke noget om, så siger nej, kan du fortsætte at få en ny far og mor? Nej, det kunne de i hvert fald ikke. Nej, lige præcis, jamen, så har de ligesom mig. Men hvad fanden skal jeg stille op? Og så kommer de unge med gode ord til prins H. Jamen, jeg synes, du skal sige det. Jeg synes ikke, du skal sige det. Og så går han rundt i hele salen og får de unge til at samtale omkring, hvad vil det egentlig sige at stå med en skilsmisse ind over sit liv. Så de får faktisk sat en masse gode ord på deres eksistens i forhold til de emner. Og så kører forestillingen videre, når prins H ligesom kan fornemme, nu er der ikke mere at snakke om omkring det her lige nu. Så siger han, ej, jeg var hernede på en klub sidste uge og spille det her lige en fede Lady Gaga-nummer, det skal I lige høre. Og så vivler han op og fylder det næste nummer af, og så stopper han musikken igen, ej, min kæreste, hun er lige gået, altså.
Ej, altså, ikke? Og så ud igen og snakke med dem. Og på den måde er forestillingen en samtale, et samtaleunivers, hvor de unge får lejlighed til at sætte ord på mange af de her ting, som de går og tumler med. Og i den første forestilling, der havde vi også fokus på det her med at miste en. Det kan være en far, en mor, en bror, en søster osv. Døden, som jo også er meget tabuiseret, og som vi nok kan lugte fornemme. Så er det meget de her tabuemner, som vi tager fat i. Og i år havde vi så forestilling på, eller premiere på vores nummer to forestilling af rækken, som havde fokus på identitet i forhold til seksualitet. Hvad det overhovedet siger at have en seksuel identitet, og hvad er kærlighed, og hvad er pornografi? Og de unge forblandede det hele sammen og tror, at det hele er det samme. Og igen ud og snakke med publikum, hvordan forholder man sig til homoseksualitet, for eksempel. Hvordan forholder man sig til, at ens kæreste ikke vil en, og man gerne vil. Skal man så lave en hadeprofil på Facebook, eller skulle man måske bare sende mail, eller skulle man ringe, eller hvad fanden skal man gøre, osv. Alt det her med Prins H rundt på skoler og gymnasier, som har vi valgt at sige, det skal være et femårigt dannelsesprojekt for unge mellem 13 og 19 år. Så har jeg jo været lidt rundt og fortælle om det her moderne dannelsesprojekt for en del forskellige grupper. Og jeg holder så et foredrag for et aktivitetscenter, og så er der en fyr på 72, der rejser op og siger, gud, hvor lyder det bare spændende, det der Prins H. Jeg kan bare ønske, at da jeg var 14 år gammel, at jeg havde haft Prins H på besøg. Fordi da jeg var 14 år, der blev jeg taget ud af skolen. Jeg skulle ud og uddannes til landmand, og så da jeg blev det, så overtog jeg så gården fra min far og mor. Pludselig havde jeg fire børn og en kone, og så kørte det jo bare derudad. Og nu står jeg sådan set her og er blevet pensionist. Min kone er død, og mine voksne børn, de er flyttet hjemmefra. Og lige nu oplever jeg faktisk, at jeg er lige så rundt forvirret, som da jeg var teenager. Fordi det er lidt det samme igen. Hvem er jeg? Hvor kommer jeg fra? Hvor er det egentlig nu, jeg skal hen? Fordi man kan jo sige, nu har jeg på en måde udført min første livsopgave. Det var at finde ud af, hvem jeg var, og hvor jeg gerne ville hen, og få et job, og tjene nogle penge, og få en familie, osv. osv. Men nu står man her langt inde i livet, og har sådan set lykkes med det første livsmål. Men hvad er det så, det jeg skal nu? Og da vi jo ved, at vi bliver rigtig, rigtig gamle, og der bliver flere og flere ældre i vores slags samfund, så er det nok en rigtig god idé at begynde at overveje, hvad er det egentlig lige, jeg skal, når jeg så får en senioridentitet? Fordi det gør vi jo alle sammen, lige om vi vil eller ej. Så derfor har vi lavet et nyt produkt, kan man sige, en ny forestilling, som igen er sådan en overgangsforestilling, ligesom jeg sagde, at Hamlet var mellem middelalder og renaissance, unge, det er fra barn til voksen, og nu sætter vi så fokus på som noget nyt senioridentitet, hvor man går fra at være voksen til at blive ældre, den tredje alder. Så I kommer til at møde en Kong H, som bliver spillet af en grandvoksen mand, som også er operasanger. Så han tager rundt i seniorklubber, i virksomheder og på aktivitetscentre og i gymnastikforeninger og i teaterforeninger og alle de steder, hvor man faktisk synes, det er interessant at have en dialog omkring, hvad betyder det egentlig at blive senior? Hvad vil det egentlig sige at blive ældre? Og det synes jeg er afsindigt vigtigt at have fokus på. Så Kong H, han fortæller om det her med, at hans voksne børn, de er jo flyttet hjemmefra. Så hvad skal han så nu? Og hans kone er faktisk rent med en ny mand. Og det er jo faktisk ikke skide sjovt, når man står lige foran sit sølvbryllup og hele vejen ligesom ved det. Så Kong H, han går sådan lidt og kan ikke rigtig få det sagt, fordi han vil jo egentlig gerne sige, at min kone er tredje. Men det kan han ikke rigtig. Og han er jo rigtig vred over det. Det er den ene side af sagen. Og den anden side af sagen er jo så også det her med, hvad skal han så? Fordi han har jo stadig rigtig meget lyst til at have kærlighed i sit liv. Men hvad gør man, når man sådan er ved 70 og har lyst til kærlighed? Laver man så en profil på skor.dk, eller hvad gør man? Ja, det er lige præcis det, ikke? Så Kong H vil rigtig gerne snakke med seniorerne og få nogle gode råd, hvor ligger den grænse henne. Og de her tanker, det er jo simpelthen en moderne måde at videreformidle, hvad skal man sige, Hamlet-figurens universelle identitetsprojekt, som vi jo alle sammen døjer med i en eller anden grad. Fordi jeg tror, at identitet er kommet for at blive. Og jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, at når man snakker om kulturinstitutioner, så tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi har øje for, hvem er vi, og hvor kommer vi fra? Hvad er vores særlige identitet? Hvorfor skal vi have min institution lige præcis i det her område? Og hvad er det for nogle fokusområder, jeg kan berige min del af landet med, hvis jeg forstår, hvad jeg mener? Så relevanskriteriet, identitet, synes jeg er sindssygt vigtigt. Og netop i de her tider, hvor kulturlivet jo er meget presset fra alle lederkanter, så må vi altså ind og snakke om, jamen, hvorfor skal vi have de forskellige kulturinstitutioner på hvilke præmisser, og hvad skal den ene lave i forhold til den anden, osv. Så det var mit lille opråb til os alle sammen.